Du går. Skal vi give Ingemar en hånd? Ja. Ja, jeg vil gerne snakke om samspillet mellem vores indre og ydre verden. Jeg prøver at tale dansk så godt jeg nu kan. Jeg er ikke dansk. Men teksterne her på den PowerPoint er på svensk, men jeg tænker at jeg skal forklare det hele at efter så. Undskyld, jeg har lige indskud. Sidste gang jeg forstod alt, og ja, jeg har nedsat hørelse. Skal du kan sige det her på? Ja, men jeg sidder her også og kan høre. Ja. Det er meget tydeligt. Ja. Det er fint, som du gør. Ja, det er også dansk. For hvis du har vanskeligt at høre, så må du gerne rykke frem her. Jamen, jeg har fuld hørelse på det øre. Ja, okay. Så er det måske nok. Du hører kun det andet. Ja. Nå, undskyld. Er det den, der hører med? Ja. Nå, dette får dig er lidt mere abstrakt og lidt mere filosofisk end jeg plejer. Så jeg håber at I kan nyde det alligevel. Alt drejer jo sig om allkærligheden og det tilgivelse og så videre. Altså den højeste verdens moral. Men i dette tilfælde så går jeg lidt ind på det filosofiske. For det er også vigtigt at vise at Martinus har en filosofi som overtræffer alt hvad der eksisterer i verden i dag. Altså han når op til der helt utrolige højde i sin forklaring. Og til begynder med kan man jo sige det at Martins forklarer at hele livet er i virkeligheten en illusion. Altså det er en gudomlig teater. Men at det nu er en illusion betyder jo ikke at det ikke er virkelig. Virkeligheden er helt konkret, men det er en illusion alligevel. Så det er ikke någon motsætning mellem illusion og virkelighet. Vi har ikke någon annan virkelighet än den illusoriske virkeligheten. Nå. Så jeg prøver i gang, og det er et foredrag som bliver lidt ordvidet når jeg arbejder med det, så det er opdelt i to dele. Så i morgen så fortsætter jeg med det her, så det er den første halvdelen af det her foredrag. Nogle gange så har Martinus sagt noget i stil med at han har kun givet os nogle riskorn fra en last på jernbane, eller jeg kan ikke huske direkt, men i hvert fald så finns det meget mer och vidare, det finns meget mer och se. Men han har gett oss det som vi har brug for i vores liv, for at vi selv kan arbeta med oss selv och komma uppnå kosmisk bevissthet. Så efterhånd så kommer det fler och fler detaljer in. Och vi är ju åndsforskare i den meningen att vi ska bli åndsforskare. Så man kan gott tänka vidare och ställa nya spörsmål. Det finns mer mellan himmel och jord, kan man säga. Men samtidigt må man ju se att det tredje testamentet är inte tänkt som någon intellektuell, alltså någon nöje, alltså att man ska roa sig. Det är ju inte någon intellektuell fritidsbeskäftelse på den måten. Det där är som moral och kärlighet och ett personligt gudsförhåll, det är det viktiga i det hela. Men inte få bort att tänka vidare och stille nye spørgsmål. Det kan jo være interessant innenfor den klassiske filosofi og videnskabsteori, så kaldes jo det her, altså når man diskuterer hvordan verden er skruet sammen, som man siger på dansk, det er et skægt uttryk. Det kaldes ontologi. Och så har ju vi det, vad är egentlig kunskap?
vad det är egentligen viden, det kallas epistemologi. Alltså det är forskjelliga teorier om det hela. Nå, innanför naturvetenskapen så tänker man att det är atomer och atomernas beståndsdelar som är det element, det grundelement som bygger upp hela universum. Men Martinus, han talar ju om att det är det levande väsen som är den absoluta byggstenen i universet. Så det drejer sig inte om störelse. Alltså, naturvetenskapen tänker att vi ska så långt ner i mikrokosmos som möjligt till den minsta beståndsdelen, så kan vi förstå hur den allt är uppbyggt. Men sådant tänker inte Martinus, för i verkligheten är allt levande väsen innan i levande väsen. Och störelserna, alltså att något är större och något är mindre, det är kun en illusion. I verkligheten perspektivprincipen. Så här har vi Martinus symbol på det levande väsenet som en evig realitet. Och det levande väsen är en odelbar enhet. Men ni känner ju gott att Martinus har förklarat att levande väsen är uppbyggt av tre aspekter. Alltså jaget, upplevelse och skapelseämnen, och det skapte. Alltså det är X1, X2, X3. Men det är inte en analys av tre forskjelliga ting. Det är alltså tre analyser av en och det samma ting. Så det är viktigt att förstå att jaget i verkligheten är identiskt med det skapte och upplevelse och skapelseämnen. Det är inte helt lätt att förstå det hela, men det är alltså en enhet. Och alla de här citater, det är lite bearbetat av mig, så det är för kort. Det här är måske precis som det står, jag vet inte, men någon gång så prövar jag att förklara det med mina egna. Och så kan ni kia efter i Livets bok vad det egentligen står. Vi har alltså jaget. Och jaget, det finns ju alla vägen. Alltså jaget är över det hela. Det finns ju inte något sted i universum där jaget inte existerar. Men jaget har inte någon plats. Det är orden för tid och rum. Och i sin egen natur är det stillhet. Och det kan inte förändras. Alltså det är obevilligt. Och det är det som vi upplever som en mittpunkt. Men hur kan någonting som upplevs som en mittpunkt samtidigt vara alla vägarna i universum? Ja, det är ju för det drejer sig inte om störelse. Själv om vi upplever det som en mittpunkt, så är det överallt. Över det hela. Det här ska symbolisera eller illustrera hela den skapade världen. Alltså det är självfølgelig inte en idealisk illustration, men det var det bästa jag kunde finna för att illustrera hela det universella världensalter som vi lever i. Och min tanke var att visa att hela den skapade världen finns innan i jaget. För om jaget är över det hela, så kan ju det inte existera någonting som är orden för jaget. Så existerar allt innan i jaget. Så vi upplever det som en mittpunkt, men det är fälles för alla levande väsener. Och det täcker över hela världensalltet. Allt som existerar finns innan i jaget. Men i sin egen natur, som jag säger, så är det omanifesterat, obevilligt och stillhet. Jag hoppas att jag kan hänga med på det resonemang. Ja, yeah. Men det intressanta är att någon gång så förklarar Martinus att jaget är sammanknutet med energier och kraft. Så det kan ju synas som en motsättning om jaget nu är stillhet, och det är alltså motsättningen till energi, och så samtidigt är jaget knutet till energin.
Og enhver for oplevelse er altså identisk med reaktionen av jegets energiers berøring med det fremmede energiet. Jeg har her nogle eksempler. Det er ikke sikkert at jeg vil gennemgå samtlige citater. Jeg vil kun vise at her findes et tekstavsnitt hvor Martinus forklarer det her. Så jeget er delvis identisk med moderenergien. Og moderenergi, den findes jo i skæve oplevelse af den. Og her taler han om jegets bundne krafter. Altså at jeget har krafter som er bundne. Som ger upphov til upplevelse av livet. Og hvis stoffet i sig selv ikke var bevægelse, ville jegets bevægelse, og så siger han, all skabelse av organism ville være en absolut umulighed. Så det kan synes som en motsætning, men det viser hvor svært det er at forklare i virkelige forhold. Altså Martinus har jo anstrengt sig meget for at forklare det, men det er ikke helt let, for man skal jo ha intuition og kosmisk bevissthet for at forstå det hele. Ja, han taler jo om jegets samlede energi som i en kugleform. Og bevægelse er jegets liv. Så det evige jeg, det findes alle vegne i hele det uendelige verdensaltet. Og alle levende væsen er forbundne, for vi har alle sammen det samme jeg. Det er da mærkeligt. Nej, men det kan ikke være rigtigt, siger man. Vi kan ikke have det samme jeg. Nej, men vi er jo forskellige. Mm. Ja, men den forskelligheden, den sitter ikke i jeg, den sitter i skæve oplevelsesevnen og vores individuelle talentkerne, altså i overbevidstheten. Men jeget er det samme. Det er odelbar. Og når vi en gang får kosmisk bevissthet, så oplever man at man er ett med den evige faderen. Det betyder at man føler sig ett med det her universelle jeget. Man føler at den adskillelse som vi oplever nu, den eksisterer ikke mere. Man føler altså en enhed. Så i verden at det findes kun et eneste levende væsen, og det er goddommen. Men for oplevelsen, den vil ikke kunne finde sted, om vi ikke var individer. Så derfor måste denne enhed splittes i individuelle levende væsen. Og derfor så skal denne individualitetsfølelse evigt fornyes, och det gör den i den fysiska världen. Så formålet med den fysiska världen, det är att förnya individualitetsfølelsen, så att vi följer oss som isolerade individer. Men i verkligheten är vi förbundna. Så det ene blir alltså det många. Världensaltets enhet blir splittet i oändligt otalbara levande väsen av alla de sorter. Genom upplevelse och skäbe. Martinus beskriver det någon gång som en lampeskärm som man putter ovanpå ett lys. Och så ser det ut som om lyset kommer genom små huller i den där lampeskärmen. Men det är det samma lys. Det är samma lys i mitten. Och det är det samma lys som lyser igenom. Så godomens jag lyser igenom en vär av oss. Och så blir det alltså enheten splittet i enkelte individer. Jag har lajat lite med det här PowerPoint, så här ser man alltså det levande väsen. Och
jag kunde inte lära mig och associera också till Östens tankegång, för det finns ju en gammal visdom som är överlevererat inte nog. Wow. Här ser man också hvordan den här enheten är splittrad i alla individer, alla de enkelte levande väsen. Det är gott nog en bild av en godom, men alligevel, det är ju den principen. Ja, det var en parentes, men alligevel, jag syns det var skräckt. Så vi har den skapte världen, eller X3. Det här är ju resultatet av denna splittelse. Och här kan vi så se de forskjellige tilværelsesplaner med planterier. Og planterier, det er jo ikke kun det som vi kender som planterier. Det er meget mere omfattende. Og så har vi dyreriet og det rigtige menneskeriet, visdomsriet, den guddomlige verden og særlighetsriet. Så alt dette opstår som en konsekvens av den splittelse som er en grundlæggende princip i livsopplevelsen. Og her har vi så alle de tre X sammentalt i hovedsymbolen. Her har vi det hvide lys, og her har vi også det hvide lys i alle individer. Alle de her tilværelsesplanene er evigt befolket. De blir aldrig nogensinde tomme. Og dessorden er det overalt i hele verdens alt. Det findes det her tilværelsesplanene, så det ikke kun på vårens klode og vårens planet. Og I ser også den her lampeskærmen, som avskärmer det vida lyset. Jaget blir uppdelat i enkelte individer. Så därför upplever vi att vi har var av oss har ett eget jag. Men det är i verkligheten en illusion. En nödvändig illusion. Och här har vi livsenhetsprincipen, så det är ju kikon. I det som Martinus kallar mellankosmos, den världen som vi upplever med våra sanses. Men det är också i mikrokosmos och det är i makrokosmos och det är liv innan i liv. Alltså våra organer i kroppen, det är levande väsen, självständiga levande väsen. Våra celler är levande väsen, atomer är levande väsen och så vidare. Och jordkloden är levande väsen, samman med alla möjliga andra planeter i världens alltid. Solsystemet är levande väsen, Mälkevaj är levande väsen. Allt är levande väsen. Det finns slett inte någon som inte är levande väsen. Allt är levande väsen innan i levande väsen. Ja, så kan vi kika ord här på makrokosmos. Det är att en illustration, det måste inte så perfekt, men alltså man kan föreställa sig att man kikar ut på stjärnehimmelen, så kan det se ut så. Men vi har ju också mikrokosmos och där finns ju allt möjligt. Icke kombehälliga ting, vi kan ju också det med virus och mikrober och allt möjligt. Men vi kommer längre ner, så är det molekyler, atomer och det hela. Så vi ser det levande allt samt. Och Martinus har ju beskrivit här att det finns en gräns för våra sanser. Så vi kan ju se att när man forskar, så forskar man ner i mikrokosmos. Och till sist så upplöses allt i en tåge. Alltså man kan inte se längre. Man kan inte sansa några detaljer. Visst man kommer tillräckligt långt ner. Alltså man prövar ju med partikelacceleratorer och allt möjligt att påvisa mindre enheter. Men man kommer aldrig någonsin till den minsta enheten. För där finns inte den minsta enheten. Och man prövar med nya teleskoper, det avancerade, att utforska universum. Men man kommer aldrig någonsin till det största. Till sist så blir allt bara en tåge. Alltså så det är här mellan. Och sanserna är som tydligast som vi kan utforska i världen. Men så är ju det att en annan dimension, det är inte kun
forskning på tvärs. Det är också en forskning på längs. Och det är ju det som Martinus symboliserar, korsets tegn. Vi ska också vidare. Vad är det vi ser? Det är inte kun materiella begivenheter. Det är alltså något levande. Det finns bevissthet och mentalitet bredvid. Och det finns en evig kosmisk struktur. Så om man ska få något att vide om våran livet är sammansatt, så ska man ta hänsyn till denna längdaxe och så denna på tvärs. Man måste ta hänsyn till bägge dessa dimensioner. Och det bildar ju ett kors, så korset är ju egentligen en symbol på det fullkomna världsallt. Ja, den här symbolen, det är någon vän till mig som jag har fått att tegna här. Och det är mig symboliskt, för det visar vi lever i något som Martinus kallar mellankosmos. Alltså det är vår sansernas värld. Och så har vi mikrokosmos, som vi har inte rätt stor förstånd på vad det egentligen är. Och makrokosmos, det är stjärnor, planeter och Mälkeväg och så vidare. Så sanserna är som tydligast här i mellankosmos. Men de levande väsen som lever i mikrokosmos, det har ju också ett mellankosmos. Där våra sanser är tydliga. Och de upplever vår värld som en mellankosmos, som en makrokosmos. Och det kan de inte sansa särskilt klart. Och de upplever också ett mikrokosmos, vad de inte kan sansa så klart. Och så har vi också makrokosmiska väsen, det har också sitt mellankosmos, men det är ju makrokosmos för oss. Och det har också mikrokosmos. Det har mikrokosmos som vi upplever som mellankosmos. Men det som vi upplever som makrokosmos är deras mellankosmos och så vidare. Så vi ser här att det är forskliga perspektiv. Världsalltet är inte kun sådan som vi upplever det med våra speciella sanser. Det är mycket större, mycket mer. Och allt är som perspektiv. Jag prövar att illustrera detta med, det är en vaj i norr. Så här ser vi att det ser ut som om vajen är mindre här. Men ni vet gott att det är samma störelse på vajen. Och det är detsamma, det som vi upplever som mindre är i verkligheten det som är långt väck. Men om man kommer närmare så är det livet, så där finns ingen störelse, det finns kundens perspektiv. Allt i livet stort. Så själv om vi går djupt ner i mikrokosmos så är det livet så stort som Mälkevägarna och så vidare. Där finns ingen störelse, det finns ingen det minsta, allt. Och alla levande väsen de upplever sin värld som jag är i mitten. Men det finns ju ingen om mitten, för det finns ju ingen om gräns. Så det världsalltets byggesten, det är det levande väsen, och det gäller i mellankosmos, i makro- och mikrokosmos. Det enaste som egentligen finns i värt levande väsen, det är detta något Martinus kommer ju till sist att allt är något som existerar. Det är inte någon begränsning i den analysen. Det är det högsta man kan komma till, för man kommer inte vidare. Man kan konstatera att det finns något som existerar, det är det eviga jaget. Detta eviga jag har en ämne att uppleva sig själv. Och det är detsamma som livets upplevelse. Men en upplevelse är något, är icke detsamma som detta något i sig själv. Livets upplevelse kan därför kun vara en kopi av verkligheten. Kan jag förstå detta? Ja. Alltså man, på en måde kan man förstå det, på en måde så är det oförståeligt. Men I kan läsa det i Livets bok 2. Det är alltså den högsta filosofi man kan förstå sig. Så vi har jaget, och det är det gudomliga något som blir till den upplevde verklighet. Och det här är också en symbol på vår omvärld, det som vi upplever som den yttre världen.
med allt möjligt, byar och häver och allt möjligt. Och här ser vi att jaget är identiskt med alla tre exer, hela världensalltet. Så verkligheten, den uppenbarar sig för oss på två forskjelliga måter. Vi har den absolut verkligheten som vi inte kan uppleva. Och så har vi upplevelsen, verkligheten som vi kan uppleva. Så verklighetens högsta analys kan bli uttryckt som tre forskjelliga aspekter av något som är. Vi har något nummer ett, den absoluta verklighet. Vi har något nummer två, upplevelse och skäveämne. Och vi har något nummer tre, synen eller upplevelsen är verkligheten. Och i kraft av denna eviga upplevelse och skäveämne så uppenbarar sig två slags levande väsen för en värld levande väsen, individens själv. Och den upplevde omgivande världen som i verkligheten är Guds manifestation. Så det som jag står här och upplever, det är den mål som godomen visar sig för mig i detta ögonblick. Och detsamma gäller för er. När ni lyssnar till det här och ser det här så är det Jesu upplevelse av godomen i detta ögonblick. Och vi ser går ut i naturen så är det också Guds synliggörelse. Man kan kun uppleva godomen. Och I har därför en dubbelt identitet. Alltså jag känner ju Nolle är till namnet. Jag vet att den heter så, den heter så. Men samtidigt så är det en del av godomen. I är del av godomen samtidigt som vi är Jesen. Men det tänker man inte på. Så man kan kun möda godomen. Hela livets upplevelse är ett möde med god. Det är därför som bönen blir logisk. Ja, den här symbolen den har ju de tagit med i de symbolböjer. Den eviga världensbilden som kom efter Martinus. Alltså det har getts ord på stort. Den finns inte förklarat. Och de blev ved med på institutet att de ska ha den med i symbolförklaringen. Men det är lite märkligt att ha den med när Martinus inte har förklarat det. Men man kan gott förstå den alligevel. Upplevelsens mysterium är ju det att det kommer någon energi in som vi upplever. Och det är alltså en reaktion som gör att vi tänker och att vi handlar. Som ger upp till en ny reaktion. Så hela tiden är ju det är en form för befruktning. Alltså det är jagets vändning av energierna. Jag vill inte förklara det mer, men det är alltså livets princip. Det är att det kommer någon input. Det kommer energier in och blir till livsupplevelse. Och så sänder vi ut energier som blir till ny livsupplevelse. Det är därför det heter skäve och upplevelseämne. Det är i verkligheten ett och detsamma. Det är kun två forskjelliga sidor. Alltså det vi sänder ut och det vi mottager. Och det är detsamma. Och det ser ju vi tydligare här på evighetslemet. Där ser vi att alla de energier som vi sänder ut vänder tillbaka till oss själv, till jaget. Man kan inte uppleva någon som helst som man inte har skapat. Vi skäver var sekund. Skäver vi vår livsupplevelse i framtiden. Så vi investerar i vår framtid. Så är det viktigt att veta vad för slags upplevelse vill jag ha i framtiden. Ja, så ska jag veta receptet. Alltså uppskriften på det. Så ska man ha den rätta uppskriften. Och det är det Martinus förklarar i kosmisk kemi. I livets bok 2 begynner det. Allt som är skapat består av sex grundenergier i kombination. Alltså de grundenergier, det kan vi aldrig någonsin uppleva enkeltvis. Vi kan kun uppleva
reaktionen av kombinationen av grundenergi. Så här exempel, citater som jag inte ska genomgå. Men det finns alltså på forskjellige stället. Allt består av sex grundenergier. Så istället för att säga att allt består av atomer eller så vidare, så består allt som vi upplever består av sex grundenergier. Och det gäller så på det andliga området och på det fysiska området. Och om vi då kliar här så har vi en upplevelse. Det levande väsen upplever någonting. Och det består av grundenergier. Och det grundenergier är ju resultat av den här splittelsen av jaget i enkelte individer. Och som då möjliggör livets upplevelse. Men så är spörsmålet, vad är det egentligen som vi upplever? Vad är det vi upplever? Ja, det är ju grundenergierna. Det är det vi själva har sänt ut. Så hela vår livsupplevelse är en produkt, en skapelse av det vi själva har skapat. Så det kan ju inte komma någon från den yttre världen. Så, men det kan komma genom andra levande väsener som är redskap för det vi upplever. Och det är ju behagliga ting och det är obehagliga ting. Allt samman är, har vi själv skapat, men det kan ju inte komma här i luften. Alltså det kommer ju genom andra levande väsen. Och vi ser ju så att allt drejer sig om grundenergier. Och det är detsamma grundenergier som vänder tillbaka. Så om vi nu tänker att verkligheten den är alltså sanseupplevelse. Allt avhänger ju av sanser och tänkeämne. Då kan man spöra sig, vad är så ydre och vad är det inre i vår livsupplevelse? När allt kommer från oss själva. Vad är illusion och vad är verklighet? Ja, det har Martinus sagt att det är inte något som helst som är sådant som det ser ut till att vara. Finns det så en oavhängig yttre värld? Ja, det är spörsmålet. Alltså man tänker ju så här att vi lever i en kämpebehållare, en container, alltså som är universet. Och där lever vi innan i det. Och där sker en massa ting oavhängigt av sig. Så spörsmålet är om det existerar sådan en oavhängig yttre världen. Och det vi upplever, det finns ju filosofer tidigare som har diskuterat. Det jag upplever, är det tingen i sig själv eller det tingen för mig? Och vad är forskellen? Ja, så har vi jaget, är ju alltings alfa och omega. Så allting utspringer av jaget och har sin orsak i jaget. Så för att förstå livsupplevelsen må man förstå jaget. Och här har vi forskjellige synspunkter. Och den här synspunkten är ju Maja allminnelig. Och vi är fast i denna synspunkt. Nämligen att universet är ett gigantiskt behållare, en container. Och där finns allt som existerar. Vi finns innen i det här världensalltet. Och världen, den yttre världen, den omgivande världen, den är lige precis sådan som vi ser den. Ikke? Nej. Det är inte säkert. Man kan också tänka sig att projektionsteorin. Och så ser vi att vi skriver allesammen den världen vi upplever samman med alla andra. Vi projicerar ord den här världen och upplever en fälles värld där vi allesammans lever och upplever. Och för att förstå att vi kan kommunicera med varandra,
det kallas ju intersubjektivitet, det vill säga att det är andra människor som upplever något liknande. Men man kan aldrig stå på det samma städ. Alla kan inte stå på ett och samma städ. Vi står på lite forskjellig städ. Men vi är tillräckligt tätt inpå så att vi kan kommunikera. För vi upplever något som är mer liknande. Så här ser vi en helt annan syn. Och om vi tänker då, här står jag vid computern. Vi vet gott att den är uppbyggd av ettor och nollor. Allt samman. Och så ser man det här på skärmen. Och så kan man filma det hela. Måske är det nog med att verkligheten är uppbyggd på den samma måde. Alltså vi har jaget och grundenergierna. Skäva upplevelsesämnen. Och så det som vi upplever som en yttre värld är en projektion. En fälles projektion av alla levande väsen. Ja, men hvordan kan noe være ydre og indre samtidig? Ja, her har vi også en symbol hvor Martinus viser det levende væsenet som udvikler sig fra et tilværelsesplan til det andet. Og vi får en større og større sanshorisont, som vi kan opleve mer og mer. Og det vi opplever, det er jo godommens jeg og godommens manifestationer. Men i virkeligheten så befinner jo sig dette innen i dette. Eller omvendt, dette befinner sig innen i dette. Det finnes ikke noe odomfor og innenfor. Så lever vi så alle i en felles inre värld. Fordi at det er den världen vi skriver sammen med alle andre. Så är det verkligheten moské? Jag säger inte att det är sådant. Det är alltså mina spekulationer. Eller det är mina... Kunde det vara så att i verkligheten så är det inte en container. Världsalltet är inte en container. Men det är en fälles projektion som vi skriver och upplever samman. Så säger Martinus, vi har aldrig någonsin varit på det fysiska planet. Det är något märkligt. Befinner vi oss inte här på det fysiska plan? Nej, säger jag. Vi är på det andliga plan. Ja, den fysiska världen är en andlig eller psykisk upplevelse. Upplevelsen i sig själv är en andlig realitet. Men den fysiska världen är odelukkande bevegelse, skriver han. Vi lever i verkligheten slett ikke på det fysiske planet. Vi tror vi er på det fysiske planet. Vi opplever det fysiske planet, men ikke i det fysiske planet. Men vi er ikke på det fysiske planet. Og derfor er det jeg siger, i realiteten er det ikke noe som helst liv på det fysiske planet. Det er våre redskaper, våre kropp. Men så kan man sige, ja, men det består jo av levende væsen. Men deres kropp... Kroppen-jeget er jo heller ikke på det fysiske planet. Det er også åndelig bevissthet. Så hva er det egentlig som finnes på det fysiske planet? Ja, det er bevegelse og krafter. Altså, det er ikke noen opplevelse. Det som er årsaget til at vi opplever det fysiske planet, det kan ikke oppleves. Men hva er det så for krafter og bevegelse? Ja, så kommer min konklusion. Det är de grundenergierna i oss själv. Grundenergierna i oss själv framkallar den fysiska världen som vi upplever i fällskap med alla andra levande väsen. Ni kan ju tänka över, måske är jag galt ord på det hela. Det är måske tankedrift, men jag tänker att i verkligheten kommer allt innefra. Ja. Jag vet inte, ska vi ha spörsmål eller? Jag tänker om vi skulle... Jag tror det är klokt lige att ta en lille pause. 10 minuter till klockan hel. 12 minuter till klockan hel och så till pause så spörsmål. Ja. Ska vi göra det så vi där är lite kaffe på kaffe. Där kaffe te därute. Ja, det fortsättning imorgon. Alltså imorgon så är det en annan del och det här. Okej. Okay.
Nå, er det nogen, som vil sige noget? Ja? Smerter. Smerter, er det noget, der findes, eller er det en illusion, eller hvad er det? Ja, det findes, som opleves. Det er jo flydesmerte. Og oplevelsen, den er virkelig. Illusionen er virkelig. Det er jo den eneste virkelighet vi har, så vi jo... men det er klart at man kan jo... Altså det er jo smerter, det er jo mikroväsena som kommunikerer til oss. De prøver å si til oss at nå skal du passe på litt og hjelpe oss her, for det har ikke gått. Og så går man måske til legen, eller man gjør noe annet, eller prøver å bli rask igjen. Så det er jo kommunikation, men det er jo ikke noen direkt kommunikation, det er en indirekt kommunikation. Man kan jo ikke snakke med mikrovesen, men man kan, altså de kommunikerer som smert. Men i bøn for dem er det? Ja, man kan be. De ber om hjelp. Ja, gjennom bøn så kan man besvare deres bønner. Altså de ber jo, og vi kan be tilbage og tenke kærlig på dem. Men det er klart at... Vi har jo leiv i den skremen også, og noen gang så er vi nødt til å... det er også en velsignelse da, så går det om. Så, så, så noget som tanker, milde tanker, eller hvad man nu kan kalde det, det er også en slags smerte, er det ikke? Tanker? Ja, tankedrill, eller hvad? Ja, ja, det oplever vi ikke som smerte, men det kan jo bli at man... Har den forkerte syn på virkeligheten, at man kommer inn i noen tankedriller, så det er jo ikke smerte. Mm. Jeg tenker, smerte er jo en åndelig opplevelse, så den er jo virkelig. Ja. Så liksom... Jo, men all opplevelse er virkelig, selv om det er en illusion. Kan du uddybe lidt nærmere og sætte lidt synonymer på det der med intersubjektivitet og projektion, hvordan vi fælles skaber den her verden, vi kalder virkeligheden, som egentlig ikke eksisterer? Jo, den eksisterer. Den eksisterer som opplevelse. Nej, men det er, jeg tænker mig at vi alle sammen lever i en indre verden. Som ser ut til å være en ydre verden. Men det finnes jo en filosofisk retning som er litt avspurt, som kalles solipism, tror jeg det heter. Og det betyder at det er kun meg der eksisterer, det eksisterer ikke noe annet. Så er, man jo, så er det jo tankedrill. For de andre levende vesene eksisterer også. Alle eksisterer. Men vi eksisterer jo i en felles verden, og det at vi kan kommunikere med en annen, det beror jo på at vi har den samme bakgrunnen. Vi har opplevd, vi har utviklet oss gjennom noen lignende verden. Men det er jo en forskel, altså om man nå tenker, Martinus har jo en bild av det sansebjerget der, så de som befinner seg høyst oppe på bjerget, de har den beste utsikten, så de kan se det hele. Men så kan man befinne seg på forskjellige sider av bjerget, og så kan den som befinner seg på den siden forstå ikke hva det er som den som befinner seg på den andre siden opplever. Men jo tettere innpå vi er, desto mer kan vi forstå hverandre. Men vi er jo aldri noensinne på det samme ståstedet. Alltså man kan komma tätt in på, men man kan ju inte komma lige precis på detsamma. Så det är alltid avstånd. Yes, fun. Jo, men det är väl också, ju fler der förstår det här kosmologi, så man säger, reality is agree upon consideration, eh? Alltså man är enig om att det är verkligheten, eh? Och så hvis man förstår det där, för exempel islam, inför islam, så är det ju en annan verklighet, där är verkligheten. Og det er de enige om, at det er virkeligheden, ikke? Ja, ja. Så, men den her går vildt meget dybere end deres virkelighed, ja, ja, til, ikke? Ja, ja. Og det er jo først der, at man kan lave verden om i det hele taget,
at det her kommer ud, fordi så er der så mange, der skaber den virkelighed, som ikke er virkelig. Altså, er den så en illusion, det er sådan noget andet, ikke? Nej, men altså, den virkeligheden, som man er enig om, man kan godt være enig om ting, men man oplever det alligevel lidt forskelligt. Og någon oplever det med, altså, någon oplever den røde farven på en måde, og någon annan, vi kan ikke vide, hvordan den andre oplever den røde farven. Det kan være forskelligt, men vi kan ju ikke vide, vi kan kun opleve det, vi oplever. Man kan ikke komme orden for sin egen oplevelse. Og selv om vi kigger i teleskop eller mikroskop, så er det med vores sanser. Altså, vores sanser afgrænser den virkelighed, som det er muligt at opleve. Jo, det er jo subjektiv og objektiv virkelighed. Man skaber jo i fællesskab den objektive virkelighed. Alle de subjektive virkeligheder. Ja, det er ikke objektivt, det er jo intersubjektivt. Altså, det er alle subjektive virkelighed i fællesskab. Men den objektive virkeligheden, den kan man ikke opleve. For den er orden for alle oplevelser, og det er jo jeget og skaber oplevelseevnen. Det er det innerste kosmiske struktur. Det er det som er årsagen til at vi kan opleve liv. Det er ikke helt let, men... Det var Hanne først, der er tre parbløgne. Hanne? Det jeg tror, du har talt om, eller i hvert fald det jeg har forstået, og jeg mener, at du har sagt til mig, det er, at jeg... Min evne til at jonglere med de seks grundenergierne er præcis det, som sætter form og farve på Guds primære bevidsthed. Er det sandt? Ja. At jeg er det så. Connie? Ja, jeg kommer tilbage til det der med tanker, fordi tanker kan være så meget tankemylder, så de netop kan skabe smerte i den grad, så man kan næsten gå under på det. Ja. Så tanker kan godt være smerte. Jeg synes, du ligesom afviste det før. Nej, men altså, tanker er jo ikke identisk med smerte, men tanker kan opleves som smertefulde. Ja, fordi det... Ja, ja. Ja. Men det er jo derfor, som vi er i den fysiske verden. Det er for, at vi skal lære at tænke på den rigtige måde. Og det er kun her, som vi mærker, om vi tænker galt. I den åndelige verden, så bliver alt... lige præcis sådan som vi tænker. Altså i den åndelige verden kan man ikke mærke om man tænker galt eller forkert. Det er kun i den fysiske verden som vi får respons, feedback. Altså om man tænker, er det riktige eller forkert? Og det er jo hele livets grundstruktur i udviklingen er jo spisandet av kunskapens træ på vår jord. Og hvad er det? Ja, det er i virkeligheten at udvikle en tænkeevne, som er i harmoni med verdensaltets lov og princip. Og altså, det er en dyb kosmisk symbolik i skabeberetningen i Bibelen. Selvfølgelig er det et billedspråk, så det er jo ikke, man skal ikke forstå det helt konkret. Men det er at hele den fysiske verden går ud på at udvikle skelneevnen. Altså at skelne mellem godt og ondt, rigtigt og forkert, sandt og falsk. Og det er i virkeligheden det samme. Godt og ondt er det samme som rigtigt og forkert. Og sandt og falsk. Og om man skal konstruere et hus eller bygge en bro, så hvis man tænker forkert, så håller det ikke. Så kommer alt sammen bli ødelagt. Va? Så man skal tænke på den riktige målet. Og hvis man tænker på den riktige målet, så er det godt. For så kan det tjene sitt formål. Så kan man bo i huset. Og så kan man køre på broen. Om man har tænkt riktigt. Så det finnes ikke noget som helst i den fysiske verden som ikke er spisende av kunskapens træd. For at skelne mellem godt og ondt. Så kosmisk bevidsthed, det er en total fullkommen ende til at skelne mellem godt og ondt. Og så står jo det i Bibelen, så får I jeres øjne åbnede og kan se alt så som Guden selv oplever.
Og fordi at slangen, som var Guds medhjælper ifølge Martinus, det var emaskopi. Så slangen sagde det, at jeg skal ikke spise af kunskapens træ, så mister I, så må ikke lov samtidig spise af livets træ. Og livets træ, det er kosmiske bevidsthed, livets frugt. Men så står det, at kunskapens træ var plantet i midten av Edens have. I midten. Men godommen var jo ikke en sådan sadist som plantede kunskapens træ som en altså som en förförelse, at man skal I har det her, men I må ikke spise. Nej, men så var det at slangen sagde, at den dag som I spiser av kunskapens træ, så vil I dø døden. Det vil sige, I vil miste jeres kosmiske bevidsthed. Men til gengæld, så siger, nej, det var Gud som sagde, at I vil dø døden. Men slangen sagde, ja, men Gud ved, at den dag som I spiser af kunskapens træ, så vil I få jeres øjne åbnede og kunne opleve livet, livet præcis så som Gud om sig. Opplever det. Det vil sige en kosmisk brist. Så det var meningen at vi skulle spise av kunskapen selv, men så blev vi odrevne og Paris' have, Edens have. Og så var jo det her to kerober, altså Teskelens vokter, som voktede ingangen, fordi at man kunne ikke vende tilbage. Altså man blev odrevne. Så man ikke kunne spise av livets træ samtidig. Men så står det også i Bibelen, en lille i teksten, at så lad Gud leve tøj av lær. Av lær. Det blev dyr. Det blev dyr. Præcis. Og der begynder spisende av kunskapens træ. I dyreriet så udvikles tankeevnen. Inte den dag som vi blir fullkomligt sikre på vad det er godt og ondt och kan tillämpa det i praksis. En moralisk udvikling. Och så kosmisk bevisst kan enkelt uttryckt beskrives som en fullkommen evne att skelne mellan gott och ondt. Og var det rigtigt og forkert, var det sandt og falsk. Men tak for uddybningen. Bob før Hanne. Jeg er lidt forvirret, fordi altså, kunskabens træ, den er inde i paradiset, sagde det skridt. Altså, inden, og så spiser de det, så skal de ud, og så går de forbi keruberne, og så siger keruberne, ja, nu skal I ned og lave alle erfaringer, så I kan forny jeres bevidsthed og komme tilbage. Når I så har fået kosmisk bevidsthed, igen kan I komme tilbage. Ja. I keruber, tærskernes vogter. Ja. Men hvor er livets træ? Er det så udenfor de der keruber, hvor man ikke kan komme tilbage, eller er det indenfor et paradis? Jeg kunne ikke blive... Er det indenfor et paradis? Så både kunskabens træ og livets træ er indenfor et paradis? Nej, jo, det er klart, at... altså, det er jo billigere spørg, så det er lidt ulogisk, altså det er virkelig, så spiser vi hele tiden. Men vi fik en medpakke med, med kunskapens frugter. Og den, hvad er det for medpakke? Jo, det är spaltningen, ja det kan man säga, det är spaltningen i två kun. Det är alltså parings, alltså mellan man och kvinna, som var den sista rest av säligheten i Edens hus. Så den har vi med oss som det sista lysstrålen från dattidens paradis. Intill dess att vi bygger upp en ny sällighet genom kosmiska, och det är ju genom den motsatta guld. Så spaltningen i två kun, den är till, det är förutsättning, alltså det står ju också i Bibeln att de upptäckte när de spiste av kunskapens träd att det var nöjne. Det vill säga att de upptäckte att det var två forskjellige kun. Spaltningen i två kun, säger Martin, så är åsägen. Det är den kosmiska tekniken till allt mörker. Till allt mörker i tillvärlden.
det at man ødelægger millionbyer med atombomber, det er den yderste konsekvens af at vi er mand og kvinde. Spaltningen i to køn, det er den kosmiske teknikken at fremkalde mørket. Og den kosmiske teknikken at fremkalde lyset, det er at de to køn blir ens. Det er altså dobbeltpoliteten. Så for mannens vedkommende så er det den feminine pol som er stagneret, og for kvinnens del er det den maskuline pol som er stagneret. Så fremtiden, altså den finnes der, men den er på sitt minste stadium. Og det sker det i midten av dyret, når vi reiser oss opp på, så har vi utviklet tankeevnen til en viss nivå. Det betyder at den motsatte polen begynner å frigøres. Så frigøres den langsomt, og det er den, man kan si, vi er jo på en gang dyr, og begynner det mennesker. Alt som er biologi, at vi skal spise, sove, drikke, beskydde oss mot omgivelsene, og at vi tiltrekkes det motsatte kun, og at vi bilder familie og så videre. Det er den primære pol, det er altså mannens maskuline pol og kvinnens feminine pol. Den motsatte pol, den står for all bevissthet, alle følelser, alle tankeevne, og for en seksualitet som ikke er bonden til ekteskap og at avle børn og det. Så at vi har jo dyret, det er mannen og kvinnen i oss. Og mennesket i oss, det er det feminine i mannen og det maskuline i kvinnen. Og det skal vokse så det blir jævnbjørn. Og så er vi ikke mer mann og kvinne. Ja. No. Jeg har stadigvæk ikke fået at vide, hvor er livets træ? Jeg mener, livets træ er i Edens. Ja, det står der. I Edens have. Så der er to træer. Der står to træer i Edens have. Ja, ja. Men vi får altså en madpakke med til at spise af kunskabens træ. Fra kunskabens træ. Mm. Eller er det er madpakken så på livets træ? Nej, madpakken er fra kunskabens træ. Kan man ikke sige. Hvornår kommer vi så tilbage og spiser livstræet? Ja, det, vi har jo Tæskelens vogter igen, så vi kommer ikke ind i Edens have, før vi har lært at tænke fuldkommen. Og skælne mellem godt og ondt. Og vi er på dobbeltpolet igen. Ja. Ja. For vi er jo kun, indkønnet i tyngdeenergi. Ja, ja, ja. Så vi er jo primært i hele verdensbilledet, er vi. Ja, altså det at vi spaltet de to køn, det har kun det formålet at vi skal udvikle tankeevne. Kate først, der er tre i pipeline. Men når vi er nøgne, når vi spiser i kunskabens træ, og være nøgne, det betyder jo også, at vi ikke skjuler noget. Hverken for os selv, vi har ikke nogen steder at skjule noget. Ja, så man, det er jo ikke kun seksualitet, det er også det der med at komme ind og lære noget. Altså, de kunne ikke acceptere, at det var nøgne, for det er skjorte, som er fiumblæder. Ja. Altså, med fine. Så når vi går tilbage og spiser af kunskabens træ, og gerne vil være nøgne, så er det jo, når vi vil se på os selv. Ja, ja. Så accepterer, vi. Så er vi i harmoni med os selv. Ja. Så er det ikke nogen konflikt mere. Nej. Men så er det heller ikke to køn, som skal skjule sig for hinanden. Janne? Mm. Jeg har altid et spørgsmål, jeg synes det er så interessant, men nu i den her tid, hvor at der er så meget diskussion om seksualitet og mennesker, og så mange mænd, der vil være kvinder, og kvinder, der vil være mænd, eller i hvert fald dem, der er født, små drengebørn, der er født, vil gerne vokse op som det modsatte, og meget folk, der er intet kønnet og alt det her. Er det så fordi, der er så meget lys lige nu, at der er forvirring på det felt? Det er meget forvirring, for det er jo kloder i det. Det er kloder i poludviklingen, og det er for, at man har ikke forstand på, hvorhen vi er på vej. Yeah. Så man tror jo alt muligt. Altså, mennesker søger jo allesammans en identitet. Mm-hmm. Vi skal jo ha en identitet. Hvem er jeg? Yeah. Og så søger man identitet, men man søger identiteten orden for sig selv. Og hvilken flok tilhører jeg, og hvilken slags tilhører jeg. Men det er jo det, at man forstår ikke, at den kosmiske identiteten, den finnes jo inden i oss selv.
Der finnes ikke ordet for. Men mennesker har jo ikke den kosmiske verdensbilden. Så hvad skal de tro? Altså, på en gang forestiller jeg at I kender ikke noget som helst til det kosmiske analyse om Martinus. Mm. Ja, så er man i en verden hvor man søger overalt. Hvor hører jeg hjemme? Mm. Hvem er jeg? Hvilke skal jeg søge kontakt med? Og så videre. Og så er jo det mig stor forvirring. Men jeg synes jo, det er en afsporing, at man skal operere sin leme og alt det der. Men alligevel så undrer mig, fordi jeg har set rigtig mange udsendelser, og interesserer mig rigtig, rigtig meget for det. Ja. Og det er jo små børn på 2-3 år, som måske har, altså lad os sige, det er en dreng, der er født, og han har også en storebror, han har også en far, og spejler sig i. Og alligevel så spejler han sig i moren og vil være, og siger, jeg allerede som 2-3 år, siger han, jeg er en pige. Ja, ja. Det er jo meget, det er jo tidligt, og det er jo før, at de er meget ude i verden og søge. Ja. Altså selvfølgelig er man søgende, for man bliver født, men det er meget tidligt, tænker jeg, at føle. Jo, altså man ved jo ikke, om det var, altså om det var. Det er rigtigt, det ved man ikke. Jeg synes ikke, det er helt rigtigt det der, at man skal ha lov til at behandle sig som 16 år eller så. For det kan ødelægge ting. Så jeg tror, at løsningen er det, at for det første, det er ikke lang tid siden man betragtede homoseksualitet som en sykdom. Og innan dess så var det straff. Nu har vi accepteret i vores länder, men ikke overalt i verden. Men og så kommer alt det her andet, så vil man ikke riktigt. Men om det sker en acceptans, så man tolererer, man har en forståelse, hvad er det sker, så har alle har rätt at være lige precis den det er. Yeah. Og om man har rätt at være den det er, og at man uppmuntres til at holde fast vid den man er, så behøver man ikke forandre sig selv til det ydre. Så jeg mener, selv om man føler som hermafrodit, jeg ved, man har kønsdeler fra begge køn, så om man bliver vant til, at der findes mennesker, som er forskellige, altså at der findes en variation, så til sidst, så bliver det ikke noget mærkeligt med det. Ja, du er hermafrodit og homoseksuel, du er stedvæk heteroseksuel og så videre, så findes det alle mulige mellemformer. Og så finns det de som ikke føler noget køn i det. Ja, alle har lov til at være den det er. Mm. Altså, så samfundet må jo udvikles til at forklare og hjælpe de mennesker. De behøver ikke skifte køn. Det er meget bedre at de er lige præcis den de er. Mm. Og leve med det. Og at blive bemødt av alle andre mennesker i kærlighed. Yes. Accepterer det du mener. Yes. Ja, jeg mener jo, at der er både en subjektiv og en objektiv virkelighed. Ja. Altså for eksempel, når man kører i trafikken, det er jo en der er man enige om, at nu kører vi alle sammen her, og vi overhaler og gør ved. Ja. Det er jo en objektiv virkelighed, en fælles virkelighed. Ja. Og det er jo også for eksempel, hele den vestlige verden er jo også en oplevelse. Folk, der har den idé, at de er enige om, at det er godt at leve sådan, ikke? Ja. Og det er jo det. Også de politiske partier, det er jo også objektivt virkelighed, de mener, det skal være sådan der. Det mener de, at den gruppe objektiv virkelighed er subjekter, der mener det i fællesskab, ikke? Altså man bestemmer, hvad som er politisk korrekt, og det er jo virkelig en flokbevidsthed. Objektivt bevidsthed, men det kan jo også være, for eksempel det, vi sidder her, det er jo også en idé, vi har, at det er i orden, det er godt, det er jo også en objektiv virkelighed, synes jeg, ikke? Jo, der findes jo nogle fælles normer, eller værdier. Ja. Altså, alt er jo ikke relativiseret. Altså, man kan jo ikke være her i det skandinaviske lande indføre sharia-lov. Jamen, det er det, jeg mener, ikke? Der er sådan, der er vi enige om her. Det, ja, vi er enige om den frie verden, så videre, ikke? Hvad som er humant, og hvad som er, ikke hører hjemme i denne kultur. Ja, det er det, jeg mener, synes jeg, ikke? Var det dig? Det var det nok. Hvad hedder det? Jeg tænkte, det er Bob siger,
at Bob han sidder jo knasker løsligt på de der æbler lige nu. Ja. Det gør han jo lige præcis, når han om det nu var æble. Ja, præcis. I hvert fald dem der, der skaber kundskab, ikke? Det er jo en undrum, så det er jo faktisk den måde, man genererer skældende evne på. Ja. Den ene ting. Den anden ting med hensyn til nøgenheden, det er jo, nøgenheden er jo også en gennemsigtighed og en ærlighed, som jo netop forsvinder, når man begynder at blive lidt klog og sætter den der visdom i en egen interessen. Så får du netop camouflage, som oversætter, og det er jo så det, de begynder på, ikke? Ja, så er det fint, eller? Ja, og skældnævnen, den der distinktion imellem godt og ondt, eller man også igennem forskellige mennesker, som sætter os op imod hinanden. Du tænker på den uskyldsfuldhed, som... Ja, det kan både være en uskyld i form af uvidenhed, det kunne også godt være en ærlighed, altså nøgenhed kan jo være mange ting, ikke? Så der kan vi jo diskutere tolkninger, ikke? Men nøgenhed kan jo godt være en tolkning, der hedder, at det er, du har ikke skjult dig selv, eller du har ikke skjult din tanke, som du heller ikke har på den anden side. Så du har en synlighed og en umiddelbarhed, som ikke behøver at være dum eller uvidende, men som netop er en oplyst... Men det findes jo på forskellige udviklingsstadier. Ja. Så om du nu tænker naturfolk, så kan jo de lever i en form for harmoni, og de kan jo være meget ærlige på sin måde. Ja, hvis de ikke er kannibaler, så er de jo måske ikke så ærlige. Jo, men de er ærlige om det i hvert fald. Men nu findes det heldigvis ikke så meget. Men jeg mener, at selv om man er i harmoni med sig selv og ærlig, så betyder det jo, altså det findes på forskellige udviklingsniveauer. Ja. Så det er, når vi er i konflikt, altså når man ikke accepterer, eller når man ikke tør at avvige fra flokken, som man føler, at det er ubehageligt at være noget. Men, okay. Bob har et spørgsmål. Ja. Kan du associere, eller fortælle lidt mere om, hvad er det der forhold til, hvor Martinus siger, organismen er fysisk tyngdelæne, altså det er en falsk sensorsfornemmelse i perspektivet, og så det du siger med, at det altså alle sanserne vi får ind, det er jo begrænset, hvad det sensorsæt, den fysiske læme har, at det kan give os af oplevelse. Og så, fordi det eksisterer jo ikke, vi er jo ikke her, men vi får datastrøm ind fra det fysiske læme, ikke? Men det er jo en falsk sensorsfornemmelse i perspektivet, vi tror det er det virkelige, men det er det jo ikke, det er falsk virkelighed. Men det er jo også meningen, at vi skal ha den fornemmelsen. Hvorfor? For at vi skal oppdage, at det er falsk centrum. At vi skal oppleve det virkelige kosmiske centrum, altså jeget i oss selv. Så det er ikke noe vi opplever vores øre, vores øyne, vores næse, vores smag og vores berørings, altså kinestetisk sans. Det kan vi jo oppleve. Vi kan ikke oppleve noe virkeligt med det, vel? Jo, men det er virkelig. Altså, det er jo falsk. Ja, det er falsk ud fra jegets perspektiv, men det er ikke falsk, altså oplevelsen er jo reel. Jo, men det er jo sensorsfornemmelsen, der er falsk. Den virkelig absolut sensorsfornemmelse er jo jeget, ikke? Ja. Det er derfor, han siger, at det er en falsk sensorsfornemmelse i perspektiv. At vi oplever kroppen, ja. Det er kroppen, her er definition på kroppen. Ja, men jeg og kroppen er ikke det samme. Nej, det er det, jeg siger. Nej. Eller han siger. Men derfor, kan du forbinde det, du har sagt i foredraget med den der, at kroppen er en falsk sensorsfornemmelse, perspektivet, altså fysisk læge giver en falsk. Ja, men det er jo nødvendigt, at når vi er i den fysiske verden, så trænger vi til at opbygge redskaber for at kunne opleve den fysiske verden. Så vores organisme, vores læge, det er jo en forudsætning for at vi skal kunne oppleve den fysiske verden. Man kan ikke oppleve ingenting. Og så senere har vi jo åndelige leme, og så man har alltid redskap, og man kan ikke oppleve noe uden redskap. Og de redskapene, det er vi nødt til å skabe, men det kan vi skabe med vår skabe opplevelse. Så opplevelsen, det er jo et resultat, at vi har en sanssett, og vi har en fysisk organism. Så kan vi spise av kunnskapens rett inntil det at vi er ferdige med å spise med kunnskapens rett. Og da får vi kosmisk bevissthet, og da kan vi oppleve med det åndelige leme i stedet for. Altså når vores fysiske leme dør, det tyngde leme, hvilket leme overtager så? Ja, det er følelselemet nærmest de to. Men det opplever vi også om natten. Når vi sover dypt, så kan vi oppleve gjennom følelseslemet. Altså, Matteus
det han skriver, det er jo genialt. Og selv om jeg kunne læse det første bind av Livets bok 1, så er det kapitel som heter Fra dyr til menneske. Og der beskriver han hvordan de forskellige grunnenergilemer utvikler seg den ene efter den andre. Og han beskriver at vi har altså følelselemet er liksom en fosterlemer, men det er mest utviklet, så intelligenslemer, det er en mer foster, altså simmer foster, embryo. Og sedan har vi intuitionslemet som er fosterkroppskernen. Det er kernen som skal bli et foster, som skal bli lemer. Så den har lige begynt, men det er lang vei inn til det at vi kan oppleve gjennom intuitionslivet. Men er det altså livets tre, måske, på høydepunktet? Ja, altså livets, at spise av livets tre, det er jo at ha kosmisk bevissthet. Og det var jo det at som godommen advarede Adam og Eva, den der som vi spiser av kunnskapens tre, så ville ikke kunne spise av livets tre, så ville døden dø. Og det kulminerer jo i det, hvor mennesker er ateister og materialister, så tror man at livet står og faller med den fysiske lemmen. Og når vi ikke har den fysiske lemmen, så er alt vekk. Så finnes vi ikke mer, så eksisterer vi ikke mer. Og det er altså, opplevelsen er at vi kan bli, hva sier man på dansk, ordplånede, kan man sige. Altså at eliminere det. Udslættet. Godt til eliminere. Ja, vi bliver udslættet. Vi findes ikke mere. Vi fandes ikke inden vi fødtes i morgenlivet. Nej. Og vi findes ikke efter det, at vi er, at den her fysiske leme er ubrugelig. Eva? Tre korte ting, jeg vil også sige til dig. Jeg har også undret mig over de der tv-udsendelser, der har været for nylig. Hvor selv små børn føler sig forkert kønsmæssigt i deres egen krop. Altså, de har jo ikke nået selv ikke at læse Martinus, eller modefænomener, eller grupperinger. Det er bare noget, de føler. Det forsøger forældrene jo så at komme i møde ved at behandle dem som lige, hvis de føler sig som sådan, når de er dreng, ikke? Men jeg synes, det er mærkeligt, det popper op. Og har tænkt, om det skulle være en eller anden manifestation, altså Martinus siger, med den der udvikling af dobbeltpolighed. Jeg synes, det er specielt. Ja, altså det har jo noget med dobbeltpolighed at gøre, men det er jo alligevel meget suggestion, det vil. Og flokbevidsthed. Altså man kigger på de andre. Og måske har jeg det sådan. Ja, det er klart, når det er små, ja, ja. Små børn, så er det en anden ting. Jeg synes, der hvor, det, hvor man kan undre sig, det er netop, hvor det er små børn. Ja. Hvor der føler sig forkert, uden at være påvirket andre. Altså den motsatte polen har jo begyndt at bevæge sig. Og så ved man ikke, hvad det er. Og så ved man ikke, hører jeg hjemme i den polen eller i den polen. Vi må bare konstatere, at det er sådan i dag, at alle mulige forskellige identitetsform. Det var det ene. Og det andet, det var den der med træet og slangen osv. Og, og hvis vi skal gå videre med det, du sagde med Gud er i alt, jamen så Gud er jo også i slangen, ikke? Ja. Som frister osv. På den måde, altså... synes jeg på en eller anden måde, det er absurd. og det er jo uforståeligt, og det er jo sådan et mysterium. Det er det ene, det andet. Og det tredje, det var det filosofiske af det, hvor jeg meget har været mange, mange år meget fascineret af filosofi, og den kobling, der også er med til kvantefysik. Einstein og Bohr, der siger, hvad er lys, det er det partikler, er det energi? Og hvis man forsøger at måle på det, så ændrer det sig. Ja. Så der var noget, de ikke kunne fange og heller ikke med. Og professor doktor teolog Johannes Søg mødte jeg første gang i 80'erne. Han kom og holdt et oplæg på gymnasiet, fordi der var nogen, der kendte mig privat. Og han har et kæmpe forfatterskab bag sig, og kauseret. Ja, det er han med den høje stemme. Han er jo så lidt provokatør, og så sagt... Altså, han som har... Nej, Johannes Løk. Ja. Han har et foredrag om fænomenologi og hermeneutik. Ja. Og det der med, netop som man siger,
det er en illusion, det er fænomenernes verden. Ja. Og hermeneutik, sproget, hvad kommer først, er det noget, vi kan forklare? Ja. Og han har skrevet, jeg vil ikke komme nærmere ind på det, jeg kan selv undersøge, hvis I er interesseret. Kæmpe forfatterskab er virkeligheden til, ja. Og hvad er virkeligheden? Og, og bare sådan en lille bog om Platon, og man bliver simpelthen ført helt sådan filosofisk kastet op i luften, og får selv en masse idéer, bare man læser det. Og der er han inde på de latinske betegnelser, det er sådan noget perceptio, ved jeg. Betragter rund, den der betragter noget. Og det der betragtes, genstanden, og det at betragte, og det er jo lige præcis Martinus X1, X2, X3, ja, ja. I nogle andre ord. Ja, ja, ja. Nej, men, nej, men det er jo meget interessant, ja. Altså, fordi at når man kommer ind på humaniora og filosofi og også samfundsvidenskab, så ved det godt, at på 1800-tallet så kallede man det, i modsætning til naturvidenskab, så kallede man det geisteswissenschaft. Altså åndelig videnskab. Ja, ja, ja. Så åndelig videnskap, det hade oprindeligt ikke noget med teosofi eller antroposofi att göra. Det var alltså det som ikke var naturvidenskapet, som ikke kunde måles och vägas, men att man begynte att intressera sig för människor och för livsupplevelsen och samfundet med intervjuer och så vidare. Men så efterhånden så upptogs ju det i teosofiska och antroposofiska kretser. Och Martinus hade kontakt med de människor som var innanför det kretset. Så därför adopterade Martinus det, alltså åndsvidenskap. Men upprinneligt så var det nämligen allt det som inte var naturvidenskap. Men jag ville kommentera det där med slangen. Att det var ju, Martinus beskriver det, att det var den första världsgenlösen. Alltså den första världsgenlösa. Alltså meningen med det stora kämpestora spiralkretslopp, det är att vi ska uppleva kombinationen av mörker och kombinationen av ljus. Alltså det ska vara jämbördigt. Genom kombinationen av mörker så blir man alltså, får man ämne till att uppleva kombinationen av ljus. Och det är ju hela spiralkretsloppet är baserat på kontraster. Det ska kontrast till för att man ska uppleva livet. Och det första världen skulle lösa, den skulle inviga oss i mörket. Och det senare världen skulle lösa, ska inviga oss i lyset. Men man kan inte invigas i lyset utan att man har blivit först invigat i mörket. Och det var alltså godomens redskap, vägledare, maskopi, världen skulle lösa. För den första världsgenlösen in i mörkret. Där tog vi pipeline. Kate först och Johanne nummer två. Kate? Jag sidder och kikar på de där talentkärnor och så tänker jag att de här barn där föds i den förkerte kropp eller vad de gör, om det kan vara en hukommelse från tidigare liv, liksom närhetsupplevelser, kan man uppleva någonting. Och ja, så det är ju barn där kommer och säger, det er ikke min mor, eller det er min mor, eller noget andet, ikke? Ja. Så jeg tænker bare, det er naturligt hukommelse fra tidligere liv, ja, jo. Som skal behandles, som du siger, ja. Naturligt, og det skal vi lære. Ja. Fordi på den måde, så lærer vi at tage dem seriøst, altså at sige, ja. Du er rigtig, du er ikke forkert på den. Nej. Det er rigtigt, hvad du føler. Altså, man kan jo acceptere, at en mand føler sig som en kvinde, uden at han opererer. Ja. Til en han har lov til at føle sig som kvinde. Ja. Har lov til at klæde sig som. Ja. Ja. Inden Johanne kommer, så vil jeg lige sige noget. Jeg havde en mand i min klinik, der havde, han er 50. Da han var 16-17, følte han som en kvinde og gik i kjoler. Mm. Men det var en overgang, der var 2 år, så forsvandt det igen. Man skal passe på ikke at stimulere det i dag, at han havde familie og børn og alt muligt. Men han havde en periode på 2 år, og så var det væk. Ja. Så det, man skal passe meget på med, Martinus blev spurgt om det med kønsskifteoperationer. Han sagde, at man skal sandelig passe på, at man bliver opereret hen til det forkerte køn. Ja. Altså man skal jo, man kan komme rigtig galt i et sted. Ja. Og nu er jeg selv uddannet som seksolog, og der kan jeg sige, der opregner vi 97 forskellige seksualiteter. Jeg vil nok sige, at det er gået lidt ud af tangenten i øjeblikket. Ja. Og det er, Martinus han taler om hanner og hunder.
Og hende der Harry Potter-damen, der som er sælger bøger over hele verden, hun kom jo rigtig galt af sted over i England, fordi hun mente jo også, at han er hanner og så videre, og hun er hunder. Og så kunne hun ikke få en eller anden vigtig pris. Der er jo utrolig politisk korrekt pres på, at vi skal være helt forskellige. Vi skal helst have 200 seksualiteter, men det er jo ikke sandheden. Altså, det er bare ikke sandheden. Martinus er meget konsekvent med det der. Johanne? Når du tænker på det der med de små børn, så kommer jeg til at tænke på min datter, når hun var lille. Hun er lige begyndt i sin vuggestue, var et år der. Og så stod jeg og tænkte, jeg spurgte hende, vil du? Jeg stod og tænkte, måske skal vi gå og besøge en veninde, som har samme barn på samme alder. Og så spurgte jeg min datter, vil du være hjemme hos mor i dag? Så sagde hun, skal vi besøge Eva og Philip? Så hun læste mine tanker. Mm. Og så jeg tænkte, wow, hun plukker op, hvad jeg står og tænker på. Mm. Og så siger hun, så tænker jeg, kan børnene ikke bare påvirke det og plukke op folks? Hvad de tænker og sådan, kan det kan jo også være noget med, at de, for der er jo meget i luften nu med det der med ejer, pige eller dreng, det er så meget op. Så det kunne være, at de plukker op fra deres forældre, der er unge. Det kom bare til at tænke på de der ting. Så jeg tænkte, men min datter, ej, hun læser mine tanker. Altså, jeg snakkede med Per lidt her forinden, så kom den tanken at normalt sett så är det en vägg mellan den andliga världen och den fysiska världen. Alltså det ska vara solidt tätt. Men som barn och som gammal människa så kan det gott vara att det läcker lite. Mm. Alltså det läcker in lite för det andliga i det fysiska. Och så hade Per den, jag syns det var short, att därför kommer man tänka sig att gamla människor och barn kunde gott kommunicera gott med varandra för det att de hade det fältet så att det läcker lite och det är ordentligt. Upp till 6-7 år sedan. Kan du huska det där bra? Eva? Bara lige sige, Tabu sagde til mig i et besøg, når vi havde sådan nogle fantastiske samtaler de sidste år af hans liv, og han sagde, at jo ældre man bliver, når man er så gammel som ham, at væggen mellem den fysiske og den åndelige verden bliver tyndere og sådan noget. Ja. Så han sansede lige så sin kones sygdom lige så tydeligt, som jeg sad ved siden. Ja. Og selv Martinus, han, altså jeg mener, vi skal jo ikke på nogen måde mistænkelige, at Martinus blev senil, eller på nogen måde, men fordi jeg samtaler jo også med ham på alderens efterår. Mm. Och han var ju helt klar i huvudet, men han kunde gott sitta i sin stol och så säga, kan jag inte se den här blomsteräng där på teppen på golvet? Så, alltså han, det var liksom att det begynte att läcka in på en dålig plats. Så det, kan, det, har måske, alltså det är måske en förberedelse också att man ska gå upp på den andra sidan. Mm. Jan, jeg har sat og tænkt på et eksempel. Jeg har nævnt det fra Ingemar med to mænd i England, som var homoseksuelle og mødte hinanden. Og hver, og de kom til at bo sammen og sådan noget, og hver af de to mænd havde en indre drift om, at de faktisk var kvinde indeni. Så de valgte en kønsskifteoperation, så de blev to kvinder bagefter og levede sammen. Og den er virkelig. Hvor er det bedre? Doptale, apropos det der. Der er også mange, som bliver udsat for seksuelt misbrug som børn, som bliver undertrykt. De kan ikke huske det, fordi det bliver undertrykt. Det er for smerteligt. Mm. Yeah. Og det, der sker, det er faktisk, at det modsatte på bliver aktiveret for tidligt. Mm. Og det kan godt give de der kønsforvirringer. Mm. Siger Martinus. Jeg kan ikke lige huske, hvor han siger det, men det... Det kan være andre årsager, men det er jo ikke alle... Nej. Det sker jo ikke i alle tilfælde, men det kan være en mulighed også. Ja, en mulighed af mange, ikke? Jo. Som ligesom du sagde, de der mange kønsidentiteter siger, der var... Når du 97. Siger, 97. Men det er jo vildt overdrevet. Altså, det er jo, men det er bare tidsånden. Ja. Vi er i tidsånden, og det er så... Overgangsfænomen. Ja, det er jo det.
Og men det er rigtigt, hvad Bob siger, det er i Livets bog 5, der står jo det der med, at seksualiteten kan blive slået skæv, og det er lidelsens træ, hvis der er overgreb på, nu taler jeg om pædofili og overgreb på småbørn og sådan noget, uhyggeligt noget. Det siger Martin, at det er det uhyggeligste, der findes. Ja. Mm. Yeah. Og det kan simpelthen, det er lidet, det er, han siger jo seksualiteten, siger han i Livets bog 5 et eller andet sted, at det er, selve seksualiteten er livets ret. Det er det, der styrer det hele. Mm. Det er maskulin og feminin, det styrer alt. Og selvom vi siger, at det passer ikke, men det er det, der styrer alt. Yeah. Og det er lidelsens ret. Hvis det bliver slået skævt, så kan det være et lidelsens træ, der vokser ind over 3-4 inkarnationer. Og der kan være masser af overgreb i menneskers liv. Tidligere for 1, 2 og 3 liv siden, som giver efterdønninger ind i det her liv, så vi kan slet ikke gå tilbage i det. Jeg har haft nogen i min klinik, hvor de kunne gå tilbage i regression og se det, hvad der var sket for flere liv siden, og det, der kunne jeg simpelthen se det der seksuelle overgreb i et helt andet land, i en anden kultur, gik ind og ramte vedkommende kvinde i det her liv. Så det er sådan noget, der kan gå ind over utrolig mange ting, og det er meget voldsomt, og det slår hele deres liv skævt, fuldstændig. Der er noget, de ikke kan håndtere, så det er meget voldsomt. Og det kan jo sagtens være noget, der sker med de børn også, der dukker ned. Hanne? Jeg ville i hvert fald have meget, meget, meget nemt ved at forestille mig, hvis jeg havde været handelsvar i en adelig familie, og var blevet giftet bort til et eller andet uhyre, som jeg overhovedet ikke havde lyst til. Og jeg ville have fundet den idé, hvis jeg havde været mand, så var det her aldrig sket. Og hvis jeg dykker med den tanke, så tror pokker, at jeg er noget forvildet, når jeg kommer igen i en ny inkarnation. Så tror jeg også, det er muligt, at det opstår. Ja. Gun? Jeg tænkte på det med barn og sexualitet. Altså för puberteten så är ju barn inte, alltså det repeterar ju. Mm. Och det visst menar en man och kvinna och typiskt, det har man måske gjort. Alltså det kommer ju också an på vad samfund vi lever i och vad vi har gjort. Man kan också ha kvinnor som kvinnor har gjort manliga ting och som man har gjort måske någon kvinnlig. Så att, alltså för puberteten så är vi kom det här med polerna och vår repetition. Och sen har vi våra hormoner. Där blir vi bevisst i. Alltså vad vi tillträcker sen. Och det är klart att mens vi repeterar, där har vi ju människor från forskjelliga kulturer, var vi är uppvåst. Så det ska inte ta så högt, eller görs något märkvärdigt. Nej, precis. Ja, jeg tror, at der gik en engel gennem stuen lige nu, kunne jeg mærke. Så det vil sige, Danledi, hvis vi tager pause indtil 11:15, så kan vi lige traktere kaffe og hvad vi snakker og slutter. Og så kan vi komme ind og Ingemar fortælle symboler. Kosmiske symboler efter jeres valg. I kan tænke efter, om det er noget særligt symbol, som I gerne vil, at vi skal snakke om. Så jeg vil gerne lade jer vælge. Hvilken symbol vi skal tage. Vi kan også sige 20 år. Jeg tror,